På den her lille video, der vil jeg tale lidt om angst, og jeg vil give dig nogle tips til, hvad du selv kan gøre med din vejrtrækning. For det er nemlig så vildt med vores krop, at i virkeligheden, så kan vi altså gå ind og styre sådan nogle symptomer som angst. Og det behøver ikke være helt så svært. For eksempel, så er det jo sådan, at både mennesker, som er store sportsudøvere, eller måske nogen, som er soldater, eller på anden måde mennesker, som bruger deres krop meget og er meget udfordret, de er mange gange også vant til at bruge de her vejrtrækningsøvelser. Og det vil jeg selvfølgelig komme frem til om lidt, men først så vil jeg lige fortælle dig lidt om, at det, der bliver aktiveret, når vi får den her følelse af angst, eller måske får et panikangstanfald, det er faktisk det, der hedder det sympatiske nervesystem. Og det, der sker, når det bliver aktiveret, og nu er vi sådan tilbage i den her stenaldertid, som jeg jo tidligere har talt om, så sker der faktisk det, at hele vores krop, den stopper lidt op, og det vil sige, at vores vejrtrækning, den bliver meget kort. Og det er jo, fordi vi et eller andet sted ubevidst er bange for, at om lidt kommer der en stor bjørn og spiser os, og sådan er det jo ikke i den tid, vi lever i dag, men sådan har det altså været engang. Så alt det der, det sidder stadigvæk i hjernen hos os. Så i virkeligheden så handler det om at komme ind og benytte sig af at bruge det, der hedder det parasympatiske nervesystem. Når vi bevidst bruger det parasympatiske nervesystem, så kan vi simpelthen trigge vores eget system til at falde til ro igen. Og det er blandt andet sådan noget, man kan gøre gennem vejrtrækningsøvelser. Og jeg har faktisk en rigtig god lille øvelse til dig, som du kan benytte dig af. Den er rimelig simpel. Det handler bare om at have lidt tålmodighed og så bruge den. Hvad skal jeg sige, nogle minutter, du skal måske bruge den i 5 minutter eller et eller andet, så vil du kunne mærke, at der begynder at ske noget i din krop. Så metoden går ud på, at du laver en indånding gennem din næse, og mens du ånder ind, så tæller du til 4 i et stille og roligt tempo, og så holder du vejret lige nogle sekunder, og så ånder du langsomt ud gennem munden, hvor du også tæller til 4. Så holder du igen vejret nogle sekunder, ånder ind gennem næsen, igen på 4, holder vejret nogle sekunder, ånder ud gennem munden, tæller til 4, og du skal jo bare tælle ind i dig selv, så du behøver ikke tælle højt. Så du kan i princippet lave den her øvelse alle steder. Det handler om, det er, at du husker at holde de der pauser der, fordi det er det, der får hele systemet til at falde til ro igen. Det, jeg mener med at holde pauserne, det er simpelthen at holde vejret. Så det er det, der er vigtigt mellem vejrtrækningerne, at du holder vejret. Jeg håber, at du kan bruge den her lille øvelse, og så vil jeg bare ønske dig rigtig god fornøjelse. Og husk lige, at angst er faktisk ikke helt så svært at behandle. Og nu kan du selv begynde at gøre noget for det.